har med jer nogle læsværdige bøger. Henrik Dahl, Den sociale konstruktion af virkeligheden. Henrik Dahls nye bog, en fantastisk bog, hvis man vil have sådan lidt en indføring, nogle af de samme emner, jeg taler om, altså en indføring i, hvor det ligesom går galt på universiteterne, og det her link imellem destruktivitet og folk med underlige uddannelser. Det er noget, som Henrik Dahl fra Liberal Alliance har beskæftiget sig med ret godt i næsten hele den tid, hvor han har været en del af Liberal Alliance. Der er også gode politikere i Liberal Alliance, netop en Henrik Dahl. Og hvorfor er det så vigtigt, at vi er kritiske over for uddannelsessystemet? Det er det, fordi det at få en akademisk uddannelse, det er noget meget magtfuldt. Det at få en akademisk platform, det er noget meget... det er et stort magtmiddel, når man bliver sendt ud i samfundet med en akademisk karriere. Så derfor nytter det altså simpelthen ikke, at vi uddanner folk i Anders And og i væksttosseri og i, at islam er godt, og i sniksnak og egoisme og grådighed og djøfisering og alt muligt andet, fordi at så får vi et ødelagt samfund. Og det er jo også det, vi har set. Vi ved, at over 42% af politikerne inde på Christiansborg er djøffere, og man lærer sådan set de samme ting på den her djøf-fabrik, som statskundskab også kaldes. Det er sådan noget med, at man skal huske at sige, at vi skal vækste, vi skal centralisere os, og vi skal åbne grænser, vi skal globalisere os. Og, det er folk, som det producerende erhvervsliv i bund og grund ikke kan bruge til noget. Som udgangspunkt, i min optik, så alt, hvad det producerende erhvervsliv, som sender penge i statskassen, ikke kan bruge til noget, det skal heller ikke have en uddannelse. Og slet ikke de der karriereakademikere på højrefløjen. De er meget ondskabsfulde, og de er meget pengegriske, og de er det kendetegnende ved dem er jo, at de aldrig har haft et fysisk voksenarbejde, og hvis du præsenterer dem for at skulle lave et eller andet stykke fysisk nyttigt arbejde, så vil du få skæld ud, og så vil du få at vide, at du er dum, og du ikke har fattet, hvor betydningsfulde de er. Sådan kender du en pseudoakademiker. De er meget pengegriske, og det handler om karriere og egoisme, og de er meget utålmodige, og de taler grimt til folk. Ikke? Så har du en ægte djøffer. Og ikke sådan så, altså, juristuddannelsen er langt hen ad vejen nødvendig, men altså mange jurister og advokater er jo også ubehagelige mennesker. Men det er jo trods alt en uddannelse, vi bliver nødt til at have. Ikke? Men ellers er resten af de der djøffer-uddannelser, det er jo bare vrøvl og sniksnak. Henrik Dahl har sammen med Morten Messerschmidt skrevet nogle rigtig, rigtig gode indlæg i det. Jeg tror, de startede i Berlingske og simpelthen ligesom gået til angreb på folk med underlige uddannelser. Jeg tror sådan set, både de deler lusinger ud til højre og venstreorienterede pseudoakademiske uddannelser. Men det er jo klart, det er også nogle uddannelser, hvor man bare stiller sig op og taler om postkolonial racisme og raciale strukturer og altså alt sådan noget pseudoakademisk sniksnak, som enhver hvor man omkostningsfrit kan stille sig op og tale om at folk som kolonilande, lande som har haft kolonier, de er bare racistiske lande, og alle statuer skal rives ned og så videre. Altså folk med underlige uddannelser, som i bund og grund er ligeglade med fællesskabet, som er ligeglade med samfundet, og som bare skal gå ud og gøre karriere, har en mægtig fest med at sådan set ødelægge det, som andre voksne har skabt. Ikke? Den er god, den her. Den går ind og selvfølgelig ser kritisk på især humaniora og samfundsfag, hvor vi også har nogle af de her værste, mest islamforelskede pseudoakademikere. Ikke? Og Henrik Dahl, lige kort om ham, han er selv sociolog, men han er jo en af de sociologer, som rent faktisk tager sin sociologiuddannelse alvorligt. Det er der rigtig, rigtig mange af de her sociologer, som ikke gør, og som sådan vender deres fag på hovedet. Ikke? Min søster er også sociolog. Og alt ære og respekt, vi er ikke uvenner, hun kender godt min indstilling til hendes uddannelse, men altså, hun har jo så valgt at bruge den på den måde, at det handler bare om hendes karriere, og i bund og grund, hun er jo ikke idealist, og hun har sådan anlagt som nogle meget, meget venstreorienterede meninger,
Og det handler altså bare om karriere for hende. Og får hun ikke karriere, så bliver hun ked af det, og får hun karriere, så bliver hun glad. Og hun har så antaget sig sådan et politisk korrekt karrierefremmende meningssæt, og vil ikke engang være ven med mig på Facebook, vel? Fordi jeg har de forkerte holdninger. Det er jo ikke, fordi hun er sådan et sødt menneske og sådan noget, det er hun. Men hold da op, hvor er hun dog altså mere et resultat af den her sociologi, hvor hun studerede det. Hun har selvfølgelig studeret det på RUC, ikke? Hvor ellers skulle man næsten sige. Men hun er jo et resultat af sin uddannelse. Hun er jo ikke typen en idealist, der sådan vil forbedre samfundet. Altså det handler bare om at gøre karriere, og samfundet må betale prisen, hvis det er, ikke? Og hun, i bund og grund af min søster, er ikke specielt islamglad, men altså hun fremturer med sådan nogle meget DF-kritiske holdninger og sådan noget, fordi det skal hun som sociolog, ikke? Så hun er jo sådan et typisk eksempel på en pseudoakademiker, som siger og gør en masse, som man egentlig ikke mener, men man har påtaget sig nogle holdninger for det er de samme holdninger, som alle de andre pseudoakademikere også har. Og på den måde kan man gøre karriere. Hvis man stillede sig op og sagde det modsatte af de andre pseudoakademikere, så vil man aldrig få karriere, så man spildt 6-7 år på sin uddannelse, og så vil man sådan set være en akademisk taber. Og det er det værste, som de her mennesker overhovedet kan forestille sig. Grundlæggende set, de her mennesker skulle aldrig have været uddannet. De her mennesker skal lære, at det at sidde bag kasseapparatet i supermarkedet er ganske udmærket. Det at feje gade er ganske udmærket. Løbe med aviser, arbejde som hjemmehjælper osv. osv. De skal lade være med at have en opfattelse af sig selv som noget særligt, noget vigtigere, fordi de har en bachelor i egoisme og en kandidat i selviscenesættelse, ikke? Og en Ph.D. i sniksnak. De skal pilles ned igen. Og der ser jeg heldigvis, at der er startet en bølge omkring kritik af pseudoakademiske uddannelser. Blandt andet fra Messerschmidt og Henrik Dahl, men også helt ind i Socialdemokratiet. Heldigvis, Mathias Tesfaye er murer og sådan noget. Det er måske derfor, han er så skarp og så dygtig. Fordi han netop ikke er djøffer, ikke? Og han er stolt af det. Han har også skrevet bøger om det og så videre. Summa summarum, hvis vi afskaffede alt pseudoarbejde og alt pseudoakademisering, så er der mange folk, der mener, at vi kunne komme ned på måske en 15 timers arbejdsuge. Der er skrevet en bog for et par år siden af Anders Fogh Jensen, og han er filosof og en antropolog, som hedder Dennis Nørmark, som simpelthen hedder pseudoarbejde. Og der så vender de tilbage til John Maynard Keynes 15 timers arbejdsuge. Altså pointen er, at hvis vi ligesom fjerner alle folk fra samfundet, som i bund og grund bare suger på lappen, som i bund og grund bare lever af subsidier og sidder i opdigtede stillinger, både i det private erhvervsliv, men også i det offentlige og sådan noget, og ligesom sender dem hjem og lærer dem at deltage i essentielt arbejde, lærer dem at feje gade og hjælpe i landbruget og alt muligt andet, så vil vi forøge arbejdskraften væsentligt, altså den rigtige arbejdskraft, og så vil vi sandsynligvis kunne komme ned på en 15 timers arbejdsuge for alle. Og hold nu fast, det bliver altså med vægtige skattelettelser, fordi det er dyrt. Det er sindssygt dyrt at have sådan et proletariat af pseudoakademikere og pseudokunstnere, for den sags skyld også, som bare sidder i subsidierede stillinger betalt af dig over skatten, ikke? Det er dyrt. Det koster. Og det er ikke noget, som det producerende erhvervsliv, som jo sender penge i statskassen, overhovedet kan bruge til noget. Så hvis vi nu tænker, at det eneste, vi uddanner til, det er til, hvad det producerende erhvervsliv kan bruge til noget, så tror jeg, chancen for, at vi kommer ned på en 15 timers arbejdsuge, hvor du vel og mærke beholder din løn, men hvor du også kan vente massive skattelettelser, og hvor du kan vente, at du slipper for det her proletariat af pseudoakademikere, som stiller sig op og er parat til at råbe racist og gode tone, og burkaer er godt, og islam er slet ikke så slemt, i P1 og i medierne hver dag, og i debatten og så videre, og pseudoakademikere fra højrefløjen, som stiller sig op og råber, vi skal vækste,
hvad det så end er. Vi skal forbrugsfeste. Det kan godt være, at din bil kører udmærket, men du skal have en ny, for vi skal booste økonomien. Du skal købe aktier. Du skal i det hele taget vækste. Ikke? Altså væksttosser, ikke? Sådan nogle djøf-væksttosser, de er jo også lige så slemme, ikke? Og de har altså ødelagt meget. Tænk på, hvad Bjarne Corydon, Kanskend Polen, nåede at ødelægge i sin tid som finansminister, ikke? Hvad Henrik Poulsen har ødelagt i KTAS og i Dong, ikke? Nu Ørsted, og hvordan en Bo Nielsen har solgt ud af afsølvet i Nets, ikke? Altså de der egoistiske pseudoakademikere på højrefløjen, de er altså også slemme, og hvad det ikke er solgt af kritisk infrastruktur, for eksempel til sharia-sheiker nede i Saudi-Arabien, altså statens vaccineproduktion. Det er igen Bjarne Corydon. Det er uhyggeligt at tænke på. Den sociale konstruktion er jo virkeligheden Henrik Dahls angreb på pseudoakademiske uddannelser. Læs den. Læs. I kan også læse pseudoarbejde af Anders Fogh Jensen og Dennis Nørmark. I kan også læse nogle af Mathias Tesfayes bøger, og Kåre Dybvad, vores boligminister, har også skrevet bøger om folk med underlige akademiske uddannelser. Han er socialdemokrat. Han er vist selv Kanskend Polen, men han har jo den her ydmyghed, som gør, at han har bevaret begge ben på jorden og arbejder for fællesskabet, selvom han har en underlig akademisk uddannelse. Han har måske taget det bedste for sin uddannelse, og han har haft sin samvittighed med, ikke? Og det har gjort, at han ikke er blevet ødelagt. Ligesom rigtig, rigtig mange andre af de her statskundskabs de her Kanskend Polen, ikke? Djøf-fabrikken kalder man deres uddannelsessted. Så er der Jørgen Dick, som faktisk allerede i 73 skriver en bog, der hedder den hedder Magtens hvad fanden er den hedder? Magtens elite. Og den omhandler sådan set også alt det her. Altså det der med lige at kalde det for pseudoakademikere og sådan noget, det er måske et ord, jeg har opfundet, men altså vent nogle år, så vil I høre det overalt. Man taler om pseudouddannelser. Det gør man nu. Det gjorde man heller ikke for nogle år siden, men det gør man nu, og vi skal nok, altså det der pseudoakademikere, det kommer til at blive et anerkendt begreb, det lover jeg. Men allerede i 1973 taler ham her, Jørgen Dick, altså om, at især folk i den offentlige sektor sidder i opdigtede stillinger, og det koster rigtig, rigtig dyrt på skatten, og han advarer faktisk også imod muslimsk indvandring allerede dengang. Han er selv økonom, og det er jo imponerende, at en økonom sådan set går imod sit akademiske fag, og på den måde advarer imod folk, der altså udnytter systemet til karriere, og som i bund og grund er egoister, og ødelægger samfundet, i stedet for at arbejde for samfundet, altså såkaldte karriereakademikere. Der var en debat om det der i starten af 70'erne, også i forbindelse med jordskredsvalget, og Mogens Glistrup trådte også ind i den her debat, og sådan noget. Han kaldte sådan nogle folk for skrankepaver, og en ung Svend Auken og en ung Per Stig Møller deltog også i debatten, men den døde, og ham her, Jørgen Dick, døde et par år efter. Og man kom ikke ligesom videre, og på trods af, at han havde advaret imod den her kæmpe eksplosion, der skete af offentlige ansatte, altså offentlige ansatte, som ikke var varme hænder, offentlige ansatte, som bare var sådan nogle akademikere, der gjorde karriere, så fortsatte udviklingen. Og jeg tror, der var noget med 15 år efter, var der cirka, jeg tror, der var 250.000 offentlige ansatte i slutningen af 60'erne, og 15 år efter var der vist omkring 1 million. Deromkring. Så desværre kom man ikke videre med diskussionen, men derimod grundlagde den daværende regering Roskilde Universitet i 1973 og Aalborg Universitet, og man gik stadigvæk akademiserings amok, kan man sige, og fik ikke ind på regeringsplan, ligesom
den her kritik og den her bevidsthed om, at vi skal altså kun uddanne til det producerende erhvervsliv, og alt, hvad der er ud over det, det må folk selv betale. Hvis de vil være sociologer, antropologer og sniksnakker, så må de sgu selv betale. Det er ikke noget, Danmark skal betale. Vi skal først og fremmest uddanne til, at Vestas har brug for har de ingeniører, de skal have, at Novo Nordisk har de naturvidenskabelige forskere, de skal have osv. osv. Vi skal ikke begynde at pseudouddanne alle mulige folk i litteraturvidenskab, ligesom en Carsten Jensen, så han kan sidde der og skælde ud, fordi man ikke har læst Dostojevskis samlede værker, ligesom han har, så man ikke forstår, at DF er kældermennesker, fordi de er kritiske over for indvandring osv. osv. Altså akademiske eksperter, som har en fest med at skælde ud på folk, der ikke har læst lige så mange bøger som dem selv, og som i bund og grund bare er egoister, der ikke gider at lave noget, som har trukket sig tilbage fra alt fysisk arbejde, og som sidder og bliver subsidieret i hoved og røv igennem Statens Kunstfond og i godhedsindustrien og alle mulige andre steder, og som simpelthen tror, at de er vigtigere og mere betydningsfulde mennesker end dig og mig. Og de har altså påtaget sig, ja, simpelthen. Ikke? Så der var lige nogle bøger der, du kunne gå hjem og læse på. Ikke? Hyg dig, have en god aften.